Hver eneste dag er der 88 mennesker i Danmark, der finder ud af, at de har kræft. Og hver eneste dag er der 42 mennesker, der dør af en kræftsygdom. Kræftantallet stiger. I 1940'erne var der knap 9.000 kræfttilfælde i Danmark. Hvorimod antallet i 2010 var lidt over 33.000. I 2010 døde lidt over 15.000 danskere af en kræftsygdom. Kræft opstår i én celle, der bliver til flere celler, som så danner en knude. Der findes over 100 forskellige slags former for kræftsygdomme. De får navn efter det sted i kroppen, de opstår. De mest udbredte kræftformer er nok Brystkræft. lungekræft, hudkræft, endda hjernekræft. Den form for kræft, der giver størst chance for overlevelse af hudkræft. Almindelig hudkræft er nemmest at kurere og udbreder sig ikke så hurtigt. Nogle statistikker viser, at dem med hudkræft, de lever faktisk lidt længere end andre med andre former for kræft gør i samme alder. Folk reagerer på forskellige måder, når de finder ud af, at de har kræft. Nogle bliver vrede. Nogle går i chok, andre bliver helt bange. Cirka 60% af de kræftramte bliver først behandlet med en operation. Når man bliver opereret, får man fjernet knuden, som opstår af kræftcellerne. Nogle bliver derefter behandlet med strålebehandling. Eller kemoterapi. For at være sikker på, at alle kræftcellerne bliver fjernet. Det er også meget forskelligt, hvor meget det ændrer på ens liv, når man finder ud af, at man har kræft. Det kommer an på, hvilken kræftform man har fået. Blodigt opkast og vedvarende feber kan være tegn på kræft. Hvis et modermærke ændrer farve eller form. Hvis man får uforklarlige og vedvarende smerter i kroppen. Så giv din læge et besøg. Men husk, det kan være symptomer på noget andet. Der findes flere metoder at bekæmpe kræft på. Det afhænger af, hvilken form for kræft det er, hvor i kroppen den er, og hvor meget den er udbredt sig. Jeg overvandt kræften. Det endte med at give mig gode ting på vejen. Jeg har nu endnu større lyst til at leve livet, og lyst til at smage på livet. Min bror overvandt kræften. Han er blevet mere selvstændig. Mere voksen måske. Jeg var en stor hjælp. Og det var familien også. Du kan også hjælpe. Det gælder om, at der er stærk. Du skal være der for de nærmeste. Du føler måske ikke, at du hjælper. Men det gør du. Kræften vandt over min farfar. Den har mange konsekvenser. Du får flere chancer. Vær realistisk omkring din sygdom. Find boksehandskerne frem. Og gør dig klar til kamp. Du må ikke knække sammen. Kræftens bekæmpelse har kræftrådgivninger forskellige steder i landet. Man kan ringe eller møde op og få personlig hjælp. Det gælder både, hvis man har kræft eller er pårørende. Hvis du kan overvinde kræften, kan du overvinde alt. Det bla bla bla. Jeg ved det ikke. Hvorfor kan du så ikke sige det? Jamen, jeg kan godt det! Østen, kan du ikke holde kære? Nå, undskyld. På rør. På rør? På rør? På rør? På rør?